Hvad så der? Jeg har Jernik med ud igen, eller Jernik har mig med ud igen, tror jeg. Jeg tror, det er ham, der har mig med ud. Ja. Og så har jeg bestemt mig for at prøve at lave en video på dansk igen. Selvom jeg egentlig normalt laver dem på engelsk. Altså, hvorfor ikke? Det kan godt være, at der er nogen, der vil undre sig en lille smule, når jeg har en del subscriber, der er engelske. Men pyt! Man kan altid lave subtitles eller et eller andet, når jeg står og snakker. Det meste af det går sådan set ud på at flyve. Så lad os gøre noget af det. Først og fremmest så skal jeg måske lige introducere en ny DIMS, jeg har købt. Det er lige været lavet, fordi det er helt nyt. Det er sådan været et kvarter gammelt, 20 minutter gammelt, tror jeg. Så rip. Ja, jeg skal lige have det lavet op, og så har Janik været så flink at låne mig sådan en her. Den er faktisk rimelig awesome. Toolkit RC, et eller andet lader DIMS. Ja. Nu lader jeg den så selvfølgelig på glasset, du er måske ikke lige så fedt. Men... Lige møj. Jeg ser godt, jeg har lagt det der sikkerhedsskærm. Det er også bare pristine. Ja, okay. Men ja, lad os fucking flyve og se, hvordan min 2600KV Capeman ramme den flyver nu. Jeg har flyttet RC-antennerne, så de sidder lidt mere fornuftigt, og så givet den en, 1200 mW VTX, ligesom min tavramme. Så burde være lidt bedre. Men ja, lad os gøre det. Nej, det er nok dumt, der er sådan en ny støve. Nå, ja, men jeg sætter den op på transportgrunden, så tager jeg lige en tur også. Så må man se, hvor længe den... It works? Yeah. Holy shit! Masser af støv. Kan det vise det der? Ja da! It works? Det er sgu da nice nok. Fed. Den her, den var nede på 2,8 volt. Det er ikke så godt. Okay, det lyder meget mærkeligt. Det lyder slet ikke godt. Nej, det lyder. Nå, men så kan jeg lige så godt lige sætte den til at lade lidt igen og lige chille lidt igen. Næste gang, der skal der helt sikkert noget protection cover på. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Jeg bliver nødt til at have noget på, inden jeg flyver sådan nogle steder her igen. Men ellers, altså... Hvad? Jeg skal sige, ja, Janik. Ja, Janik. Hvad så? Hvad settings kører du på dit GoPro Hero 7? Standard. 2,7K. Altså ikke standard, men jeg har indstillet den til 2,7K 60 fps. Og så med, hvad det hedder, det der super hyper smooth, den nye der er på auto, og så har jeg egentlig ikke rigtig gjort andet end at slå ProTune til, fordi jeg ikke lige gider at farvekorrigere lige på det her kamera nu, fordi der er solskin, så pyt, masser af farver. Så, men ja, fordi jeg har en lille smule ondt af ham der, og hans ødelagte kort, så tror jeg også, at jeg skal alligevel også... Hvad? Har du en anden med? Nej. Nå, okay, jeg tænker også lige... Du skal ikke have den dårligt. Jeg tager bare for lager. Okay. Nej, men jeg skal i hvert fald lige se det her footage, det er helt sikkert. Jeg glæder mig fucking meget til at lege med det. Det bliver så sjovt. Jeg glæder mig. Var det ikke en okay flyvetur i det? Det var det. Jeg synes, fucking det var... Pause. Det er også lang tid siden, jeg faktisk har været ude i Superband, og jeg synes, det er fint nok at lige komme herud. Og så for første gang, man flyver med et ordentligt kamera, så det er selvfølgelig også vigtigt at flyve et ordentligt sted. Inden vi et kamera, ja. Et rigtigt sted. Nu har jeg også et kamera til at lave de her outros, mens man går og sådan noget, i stedet for at jeg skal til at bruge min telefon. Jeg ved ikke hvorfor, men der har været et eller andet med den overexposer helt vildt, og sharpness er helt overdrevet på mit Samsung-kamera, så jeg synes ikke rigtigt. Skal vi prøve at gå den der vej? Ja, det må vi nok hellere. Det er fordi, der er vand dernede, så det er ikke sådan lige det allerfedeste at gå i. Så. Men ja, det er godt det der overexposed til telefonen. Og jeg synes også, det ser lidt så random ud, når man så skal prøve at få farverne til at passe sammen med GoPro footage. Det er virkelig sådan en type kamera, og så en anden type kamera til at flyve med, men på en eller anden måde, så synes jeg bare, at stilen den passer godt generelt til de her sådan lidt... Det er jo ikke fordi, det er super action, det her med at gå frem og tilbage mellem spots, men det er jo stadigvæk. Og så er der hypersmooth på, så det bliver ikke... Ja. Så kan man bare gå og filme, uden at der er det mindste. Det er lækkert nok. Men ja... Vi skal til hernede. Yep. Vi må nok hellere komme ned her. Men hvad blev smadret? VTX og et bad. Så det er jo faktisk en god dag. Det er ikke fordi, det var voldsomt meget. Hvad kan man... prøve den her vej. Har vi også lige den første action guy, der lige er henne og lige prøver at køre i vand. Man skal også pjaske med vand en gang imellem. Jeg tænkte lige, er det så stor en sø, der er en fisk dernede? Det her, det bliver lige en anden vej udenom. Åh, shit! Jeg tror bare lige, jeg bailer og jumper herfra. Nå, okay, det var også bare sådan en doven. Nå, så jeg gider ikke rigtig optage, at vi skal gå hele vejen hen til bilen, så... Det bliver sgu tak herfra, så ses vi i den næste video. Peace!